keep a Chinese outfit. Das ist ein real cutie. Ja, das ist ein mega cutie. Bruder, heiß eben mit. Nein, will ich viel tot. Nein, mit so, Bruder, fuck him up, fuck him up, fuck him up. Jeg går først den, det er jeg ligeglad med. Jeg skal bare ned. Ja, men skal du op i flyet? Den vej, den vej. Nej, hvorfor? Nej. Get fucking fucked. Get fucked. Lige, der er to laps i det her. Ja, nej. Charlie! Måske så kan du godt sige noget, hvis jeg siger jetpacks. Nej. Det er ikke alt om. Han bejsende. Hvad så bøjsende? Jeg flyver mig ned ad den her arme. Nej, jeg tror, jeg rammer pøder. Men det er Charlie, det der. Ja, det er Charlie. Charlie, lavede det, lavede det med mig? Nej! Ja, jeg fløj ikke. Jeg lifehacker den her. Jeg lifehacker den. Hvad ved du? Du glemte den. Jeez. Du burde næsten lave sådan nogle hold. Ja. Jeg lifehacker den. Det er holdt, vi må sådan andre steder. Så skulle man tage nogle andre ting. Ja, face to face, så er face to face. Ja, eller sådan noget som offended og defender. Ja. Fuck man, jeg... Der er sådan en flot outfit, boys. Jeg er næsten Charlies, helt ærligt, jeg kan være Charlies. Prøv at se mit konge outfit. Damn, Peder, du ser cute ud. Ja. Lad os bare køre. Jeg skubber dig virkelig. Gå væk, Peder. Ej, shit. Hvad fuck er det? Så, Peder, så indhenter vi det også. Ja. Ja. Især når man gør det der. Hold da, boy. Det bliver endnu sjovere lige. Endnu færre. Der har vi... Årh, nede for dig på... Åh nej. Det er sådan mig og William, vi kommer tilbage, fordi vi har prøvet det før. Ja, bro, jeg kan ikke sige så meget af det faktisk. Bare sådan noget. Det kan jeg da. Kan jeg ikke bytte det lort her? Og der er jeg videre. Det er bedre rundt. Jeg kan længere ned. Så peger en lortebil. Ja, Charlie, jeg tror lige, vi skal have en snak om, du ved, økonomiske sager. Nej, økonomiske sager? Nej, jeg skulle ind i en shop der. Jeg er glad for, at der går to laps, der går der. Nej, jeg skulle ned i skilt. Ja, det er også nej, det skal jeg, Charlie! Helt okay. Spunk! Oh my lord, skal du have noget spunk? Kom herover, så spunker jeg. Det er bare spunk, man det er. Charlie, kom og få noget røv. Jeg munker dig egentlig, jeg sørger, og du fik mig til ikke at komme over. Det er fordi, jeg tager mine elskerne op. Sip og Charlie, jeg synes bare, at vi skal holde den første, anden, tredje plads her. Tak Charlie. Jeg kunne næsten ikke nå at komme tilbage med det. Jeg vil sige, sidste gang jeg kørte her, der kørte mig og Kav ud over og ramte hinanden. Så, altså... Det kan jeg fandme godt huske. Charlie. Hvornår har jeg løjet for dig? Nej. Rigtig mange gange. Shit. Skal vi ikke have op derovre? Go. Nej. Charlie. Fuck, det var blevet. Charlie, du kunne komme nummer 1. Jeg kunne komme nummer 3, hvis Charlie ikke havde fucket mig op. Nej, jeg kunne komme nummer 2. Ja.
det her, det kan jeg godt. Det kan jeg godt huske. Det er epilepsi ramt. Ja. Så hvis du har epilepsi, skal du ikke se med nu, okay? Yes. Ja. Ja, hvem tager chancen at bare køre? Mig. Det gør jeg kraftigt. Det gør jeg fandme også. Jeg har bremset alle gange, nu kører jeg. Det gør jeg også, ikke? Jeg er forrest, mand. Det gør jeg også. Juhu! Kom nu, Jakob. Høder, høder, træt af. Høder! Åh nej. Jeg starter bare op tilbage fra Tommy, hvor jeg prøver at fuck dem op, altså. Han laver det på sig selv. Nej, jeg tror ikke. Haha, Mads, bøs. Hvad vil du gerne med det, William? Jeg har foran dig, din fuld. Oh. Jeg er bare med for at have det sjovt, William. Ja, det lød ikke altså... som det før, i hvert fald. Hvad fanden hedder? Yes, godt. Det er meget kort, men... Husk du ikke at køre ind i skiltet igen, Peter? Ja, det der skilt. Charlie! Det der... Det klart unfair! Jeg kunne huske, at jeg skubbede Kau ind i et skilt, og så skulle jeg... Det kan I se i en anden video. Jeg skubbede ind i skilt. Det gik bare til, hvis det overbelagte lidt ordentligt. NEJ! Men den retter pisse. Den drejer dårligt. Er du sikker på, at din er rød? Det ligner altså ikke. Det er en dark med... Peder, hvad laver du? Hvad laver Peder? Peder har allerede gået op. Charlie, yes. Charlie. Vi er de første plads og anden plads, som altid. Det er faktisk tak, Peder. Det er fucking creation, man. See ya, loser! Kan vi se det? Rimelig meget. Det er så højt godt. Yes, Charlie. Hold med Mercurio. Yes, Charlie. Jeg skal Jakob. Jeg skal Jakob. Du er fandme flot. Du er Charlie. Jeg elsker dig. Du er så irriterende, Jakob. Jeg skal... Eller... Så siger du, hvad der gav med det, sagde du. Du har sagt mange gange, hvad der gav med det. Nej. Der er mange ting, jeg har. Nej. Altså. Hvad venter du der? Jeg har chancen. Kom så, Willy! Du er på... Du er syg, så... Vær jærlig! Jeg ligger, jeg tager føde i næste race hele tiden. Og hvis Brød spørger mig, fuck os, hvis jeg bare tager at kigge på næste map, så finder du ud af det. Fuck, tragisk. Det er sørgeligt at kigge på. Dune, alle sammen Dune. Alle Dune. Alle Dune. Kan vi ikke tage en motorcykel? Nej, alle sammen Dune. Nej, Dune, mand. Peder! Du må gerne tage en motorcykel. Nej, ellers så vinder han bare. Det er ikke sjovt, så. Alle sammen Dune. Det er store, kæmpe store. Kæmpe store lastbil. Ja. Kæmpe store. Når William vil gå efter mig, så kan jeg lige gøre sådan der. Bare fordi jeg ved, at William vil gå efter mig, så gør jeg sådan der. Man, oh my god! Lad leve med det, så du kan også bare lære at leve med, hvad en musik op i røven er der hele tiden, altså. Jeg føler mig langsomt. Der kommer Sipper, der kommer. Så Charlie. Så er vi tilbage. Jeg ligger i den her side, du ligger i den. Mads, jeg synes lige, du skal huske på, at vi vinder, ikke? Hvor I kan styre mesteren. Ej, Mads. Charlie, du kan ikke bare... Charlie... Peder! Altså, jeg siger, det er dig, der skal dreje, så... To omgange fra jer. Jeg skal dreje, men du lader mig ikke dreje, vel nu? Jeg skal... Nej. Peder, lige vær! Ind i Charlie, vel nu? Nej, ikke mig, altså! Jo, lige op. Pis. Jeg synes ikke, at det der det er fair. Det er ikke fair. Hvad fuck laver I alle sammen? Vi kører linje, mand! Du er klart, jeg kan overhale, når du fucking køber det stof, mand.
Nej! Jamen! Yeah, slip søgbøjet, kom nu! Jakob! Nej, lad nu være! Nej, videre! Nej, det er ikke Jeg fik første. Var det mig, du ville få gjort? Hvad fuck? Fuck, Lorda! Jeg stod der. En YouTuber. Ja, han fik bilen med... Han fik bilen med Mr. Beast. Hvad fuck? Skete der der? Ej, lad nu fucking være løbet, Chris. Bare sådan Mr. Beast. Det var sådan... Jakob på første plads. Nej! Det synes jeg. Nej, fuck. Lidt med simpelthen bare masser af pødder, bare at vende rundt, og så bare fucker alle op. Ja. Jeg tror, vi er langt bagud. Nej, fordi der er ketchup på, og vi har to laps. Nej, jeg har bare kørt med Charlie. Prøv at slippe den fucking nice. Det vil være med at prøve at slippe den. Det er smags, det er smags. Den drejer fucking godt. Ja, din? Ja. Ja, drifter eller hvad hedder den? Ja, min. Charlie, er det ikke drifter, du har taget? Ja, yeah, yes, Mads og Peter fik sidste plads, let's go. Jeg var bare sådan, jeg ville prøve at køre efter, at det gik bare ikke særlig godt.